Hej YouTube, jeg er velkommen til. I dag er vi på Høneklinten, eller Harbo Kors, i Korsør Golfklub. Vi skal spille 9 huller. Målet, det er egentlig så enkelt. Vi skal break par. I hvert fald, eller ikke break par, vi skal i hvert fald gå even. Det er rigtig gode forhold i dag. Ikke så meget vind og 20 grader fuld sol. Vi står på hul 1 her, fra 4 hul. Og kunne godt have taget en driver, men jo længere vi kommer frem i fairway, jo smallere bliver fairway, og vi har noget vand i højre og noget out i venstre, så slået med en hybrid. Til jer golfinteresserede, så spiller jeg i handicap 5,3 lige nu. Nu skal vi se, om vi kan komme i banen her, og så håber jeg, at I nyder den første golfvideo her på kanalen. Prøv at se, hvad det kan. Ja, der må sgu nok med lige, der kom draw på, men Nå, som vi kan se her, finder vi altså midten af fairwayen, og vi har 73 meter til pinden. Så er der en 56 graders på. Den var lige lidt for kort, den der. Så vi ser, om vi ikke kan chippe den tæt på, og så handler det bare om at komme ind og i. Go, go! Hul nummer 2, endnu et par 4 hul, 365 meter. Vi har cirka 200 meter til de træer deroppe. Lidt mere, 210-20 stykker, så vi slår endnu en gang bare en hybrid ud i banen. Kram lidt på spidsen. Vi kan se her, finder vi højre side af rossen. Står over for et semi-langt anslag. 140 meter har vi vand. I pinden har vi alligevel 190 i medvind. Så jeg tror bare, vi slår et 4-jern. Aldrig med rundt. Lille 2,5-3 meter pot på et pot for par. Det kunne være rigtig fedt at dåse. Får engang chancen. En 5'er. Bogey. Ja, det er sgu nok okay. Hul nummer 3. Godt hul at kunne lave en birdie på. Mange problemer, rigtig mange problemer i venstre. Jeg kan godt mærke, at jeg har lidt meget medvind, så jeg prøver bare at sætte et halvblødt drive på. Så håber vi kan komme godt derover i. Starter den bare i højre. Helt over på hul 4 i rossen. Nå, som jeg kan se her, så var det faktisk et kongedrive. Jeg troede, den var meget længere nede ad bakken, men vi har faktisk kun 20 meter til green herfra. Og ned. Og ned. Ja, det var sgu lige langt nok. Lang birdie pot her. En par tager vi. Har vi dagens første par træhul. 110 meter kun. Og flyv. Lille meter tilbage fra par her, som vi selvfølgelig skal have. Blev højere op. Efter jeg rammer alt på spidsen i dag. Ikke ligefrem det kønneste golf i dag. Men vi er der en over par, så dårligt er det ikke. 57 meter. Den er god, den der. Spil. Som I kan se her, meget fint indspil. Lander den faktisk lige meget tæt på pinden. Nu er der kraftedeme. Vigtigt. Nyt par træhul. 152.
Endnu en gang rammer han på spidsen. Kort og grin. Og spænd. Yes. Ja, det blev en bogey. Den var flad, den der. Den skal nok trille godt frem. Den var ellers ramt lige i midten, men jeg havde ikke lige sket for, at den kom så fladt ud. Flyv. Nå, som I kan se her, så kom vi jo egentlig rimelig tæt på. Og fortsæt ned ad bakken. Den får fat. Triller ned og sid. God længde, mand. Den falder en del fra venstre mod højre. Så ikke verdens letteste pot. Den skal bare lige starte en del mod venstre. Hvor er det godt pottet, Silas. Vigtigt at få udnyttet fra 5 hul. Nå, hul 8 fra 4 hul. Der ligger vand cirka 80 meter før grinen. Måske lidt voldsomt at stå med en driver, men prøver vi at sætte sådan et halvt sving på igen. Sådan kontrolleret en, bare for at få den ud i banen. Der er noget modvind også, så jeg føler ikke rigtigt, at jeg kan få min hybrid langt nok ud. Fuldstændig perfekt. Lille fade. Den er på. Lidt for kort, men ikke et sted, vi kan være sur på overhovedet. 2 pot her, så bliver vi meget tilfredse. Det bliver en par. Banens sidste hul. Et af banens sværeste huller også. Par 4 hul. Et meget smalt anslag, hvor vi skal op igennem en lille skov. Så vigtigt at komme godt fra chi. Lad os bare prøve at komme derop af og se hvad der sker. Fuldstændig perfekt. Anslag, som jeg snakkede om. Der var kraftigt mindre noget plads oppe i luften jo. Så kan hurtigt blive noget gris, det vi skal ud og lave her. Men 120 meter, så det bliver et 9-jern. Vi skal sætte en lille, ikke draw på, men sådan komme lidt fladt ud, så vi ikke skal slå lige op i det der. Og så gerne også undgå de træer i venstre side. Der ligger også en bunker i venstre side oppe ved grinen, som vi heller ikke skal i. Start den lidt i højre, og den meget gerne komme ind igen. Og go. Som I ser, jeg finder kun lige starten af grinen. Lidt længere pot her for vores birdie. For at gå 9 huller, 1 under par. Det her pot, det skal bare i. Og så har vi vores par. Vi fik den. Spiller til par. 2 birdies, 2 bogeys. Jeg håber, I nåede videoen. Det var 9 huller med mig. Husk at følge med derude. Der kommer en masse fede golfvideoer i fremtiden. Både med mig og med mine kammerater. Masse scramble og spændende fis. Golfsæsonen er først lige startet. Vi går på sommerferie lige om lidt. Følg med derude. Tak fordi I gad se med. Ses på et eller andet tidspunkt.